Hej knejler. Jeg er gået i gang med et lille sjovt projekt. Det er at lege lidt med sådan noget her. Så ja, jeg er allerede gået godt i gang herude. Jeg er ved at male frontspil. Jeg har lige givet det første lag. Og det er en lidt maler så sort, men det er... Ja, jeg ved ikke lige... Nej, der går ikke længe på den er tør i hvert fald. Men det første lag... og det røde, det er næsten lige malet. Så... Og så har jeg lige pillet den her til udstødning, fordi den er også lige malet sort. Og nu ved jeg godt, nu har jeg lige slebet det der igen. Men nu ved jeg, at jeg har spraymældt det, men jeg tænkte, at jeg putter noget primer på her. Så ryster jeg lige. Så er der en klarlak, og endnu en af de røde spraymældinger, og noget primer. Og nu ved jeg godt, nu har jeg lige slebet det der igen. Men nu ved jeg, at jeg har spraymældt det, men jeg tænkte, at jeg putter noget primer på her. Så ryster jeg lige. Så nu vil jeg lige få rystet en klarlak, så kan vi godt putte det på udstødning. Så det er bare lige det. Men jeg skal ryste den, så jeg får sprøjt på der. Jeg tænker bare, at der er nogenlunde sådan der måske. Det er egentlig bare mest stærkt som primer på. Så ja, jeg ved ikke, om jeg gør det rigtigt. Det finder jeg ud af. Nu har jeg lige taget udstødningen ned derfra. Men nu har jeg lige fået malet det over med. Ikke? Der er stadig sådan nogle riller, når man kommer tæt på, men man ser det ikke, hvis man er her. Kan man se det? Lidt. Det er ikke særlig slemt. Så den anden så sådan ud. Eneste der, det er faktisk det der, hvor tapen ikke har været helt ordentligt. Men så stor forskel er der faktisk heller ikke. Udover den her, den er lidt lyser i det. Og så noget af det der har jeg kunne få væk. Det var lidt. Men det her nede, det er faktisk nogenlunde helt væk. Udover der er sådan lidt riller i det. Men nu har de puttet klarlak på, og så lader det lige sidde til om 24 timer. Og så har vi udstødningen. Jeg kommer til at se super lækkert ud, udover der er sådan nogle krummer og lidt af hvert. Men ja, tak fordi I så med. Husk at subscribe, like, og så ses vi i næste video.